to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en spændende herre. Han er tidligere kameramand og har filmet både Formel 1 og engelsk topfodbold. Men det er ikke det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om Randers spændende steder og interessante mennesker. For min gæst, Sten Sture, han har mødt de fleste. Velkommen til, Sten. Jo, tak. Og Sten, vi talte lidt omkring, at du er tidligere kameramand, og det kan man jo se et program om inde på vores kanal, der hedder TV Kronjylland, hvis man er lidt nysgerrig på det. Det, som er vigtigt i dag, det er jo, at du har været i Randers igennem rigtig mange år. Hvornår kom du ind til Randers? For du ikke født opvokset? Jeg kom til Randers. Vi flyttede ned fra Strib, ned på Fyn, ned ved Middelfart. Der flyttede vi til Assentoft i 75. Og så fandt man jo en kæreste på et tidspunkt. Og så flyttede vi ned til Randers på Stensen Blikkers Gade i en lille lejlighed i, det må have været 79 eller 80. Som andre ord må man sige, at du kender en hel del til byen, og de historier glæder vi os rigtig meget til at høre. Men inden vi går i gang med det, når du siger Middelfart, så er der en mand, der er ret populær i Randers, der har lidt med Ølst at gøre, og i hvert fald Nordic Waste. Ham skal du vel ikke være løn i, ham her Torben Østergaard, hvor du altså i mine gamle dage i Middelfart, hvor jeg kørt med Fyns Stiftstidende aviser, der er nok smidt en avis eller to af. Det ender om søndagen. Det ved man aldrig. Men så er det ikke en, du lige kender? Ikke sådan personligt, men må ikke, at de får gravet noget gammel jord op om ham, også hvis de graver dybt nok. Ja, nu må jeg se, hvad der sker i den sag. Det er, der er åbenbart flere forskellige aspekter i den sag, men det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Det. Jeg vil godt tænke mig at gå lidt tilbage. Altså, hvordan, du har ikke været særlig gammel, jo, altså, da du kommer til Randers først. Du har været en ung mand i din bedste alder, og du har måske ikke været så meget rundt og set den store verden på det tidspunkt, da du kommer til Assentoft. Men hvad var dit første indtryk af Assentoft og Randers, da du landede hernede fra Strib af? Og da vi kom til Assentoft, der var det jo fordi, at min far han havde forladt en stilling ved Centerfield, som var nordisk fjer. Nå, det har man brugt det før, vi snakkede om. Ja, apropos det. Det var også en skandal. Det findes der faktisk bøger om, hvis man bliver nysgerrig. Ja. Og der, alt hvad han lavede der, min far var jo EDB-alderen, altså databehandling, var startet dengang. Så hans kontor nede i Middelfart, det var jo bare fuld af hulkortdamer. Og så havde de lavet en tilbygning til computeren på 1800 kvadratmeter. Og så brugte de jo allerede på det tidspunkt 0 og 1-taller, det som vi bruger i dag, som alle bruger i dag. Altså data, metadata. Men jeg tror, han havde fundet ud af, at det ikke var, som det skulle være med økonomien, med Nordisk Fjer. Så han havde fået en stilling som økonomichef ved Secura, traktorfirmaet og traktorførerhusfirmaet her i ude i Kristrup. Og han var lykkelig. Vi alle sammen var lykkelige. Vi flyttede ind i på Klostervej i Assentoft, og jeg kom i Sønderhandelsskolen ude i Assentoft. Men Sten, du fortalte ikke rigtigt om, hvordan det så var at komme hertil. Altså Assentoft var ikke særlig stor på det tidspunkt heller, vel? Det var en meget lille by på det tidspunkt, ikke? Hvorimod Randers jo har været en stor by, trods alt, ikke? Ja, så Assentoft var dengang mest kendt for kronjyden. Vi kunne alle sammen lugte den. Og hvad var kronjyden? Kronjyden, det var, jeg ved ikke, hvad den hedder i dag, men det var der, hvor de kørte alle de døde dyr hen og brændte dem på, om søndagen. Eller de, hvad var det? Det var ikke genbrug, det var en forbrændingsanstalt. Men er det ikke den, der ligger på vejen ud mod Hadsten i dag? Eller ligger der stadig ind i Assentoft? Jeg ved ikke, om den stadigvæk ligger der, men så når man kører ud af Randers mod Assentoft, så er det før Assentoft, så er det nede til venstre, der lå kronjyden. Nå. Og når vinden den var i den rigtige retning, så er der en dejlig duft over byen. Ja, helt vildt.
ude i Assentoft, det var helt vildt. Det stank. Stank, og det var ikke bacon, det stank af. Det var døden for Lübeck, den duft, der kom der. Jeg tænker, at ejendomsmælderen må have vidst, hvad dag det skulle vise. Ja, det er. Ja. Når der skulle sælges. Ja, det var en at tjekke ved udsigten. Det var en, helt ja, klart. Ja, okay, så det er i hvert fald noget, du husker fra, da du landede her i Assentoft. Ja, så husker jeg også, at Assentoft-hallen, og jeg gik ikke så meget til bal. Altså, jeg var født i 60, så i... Det var 15-16 år, da den kom herind. Ja, 15-16 år, så i 77-78, hvor jeg er 17-18 år gammel, der har jeg ikke engang været på et diskotek endnu, eller i byen. Jeg gik jo op i sport. Hvad type sport dyrker du selv? Volleyball. Volleyball og trampolinspring og gymnastik, det var det, man gik op i dengang. Okay. Og volleyball, det var også der, hvor de kønneste piger var jo. Nå, så det var blandet hold? Ja, det var derfor, jeg ikke valgte fodbold. Ikke? Ja. Så hvordan gik det som volleyballen? Jamen, volleyball, det gik fint. Og for min storesøsters vedkommende, der var jeg tror, de var Danmarksmester. Men det var nede for Strib, ikke? Hvor hun gik ihærdigt op i det. Ja. Men vi er jo nogle kort mennesker, så på volleyballholdet, der var vi hævere. Hvad laver en hæver? Hæver bolden. Okay, der så de andre kan smage til den? Jeg kan teknikken nu. Ja. Jamen, hvis jeg skulle op over nettet, så var der en, der skulle give mig en hånd, og så løfte mig op. Så kunne jeg smash. Okay, ja. Og vi skal jo snakke spændende steder og spændende mennesker. Nu har vi hørt lidt om Kronjyden her, men var der noget spændende at se i Randers, og var der nogle spændende mennesker at løbe på? Ja, altså jeg fik, nu hvor jeg lige har refreshet min memory, så fik jeg jo et job inde ved Elektro Jørgensen, som lå nede på Østervold. Og det var en elektronik, han lavede jo generator og serviceret elevator i Randers. Så der drøgnede vi rundt og serviceret dem og sørgede for, at de kunne køre op og ned, og dørene åbnede og lukkede. Men det job, jeg havde fået, fordi jeg havde et eftermiddagsarbejde i Assentoft, ude ved hans søn, som hed Alfred. Og han var Alfred opfinder. Okay, hvad fandt han på? Han lavede blandt andet varmekasser til Folkevogn. Folkevogns rugbrødet. Og til boblen, altså Folkevogns boblen. Han stod og svejede alle de her varmekasser. Så han var noget af en opfinder, men så kom han ind og arbejdede ved hans far. Og han var jo i stødet altid, Elektro Jørgensen. Ja. Men det gik ikke så godt, og dengang var man på jagt efter en læreplads. Så kom jeg ud til Brunsted Pedersen, ude på Grenåvej, Mercedes. Jeg tror faktisk, at Brunsted Pedersen var Mercedes importør og Audi. De servicerede jo dengang, når du så en Mercedes. Det var det samme med senere, hvor jeg mødte Gram Sørensen. Han havde jo købt en svinedyr Mercedes 500. Den kunne ikke blive større, jo. Så når han kom kørende, så lavede vi lidt grin med ham og siger, tak så. Og hvem er han, Gram? Hvem er han? Han købte Hotel Kongsé og lavede det til en kæmpe succes. En kæmpe forretning, som han senere solgte til Scandic Hotelgruppen. Ja, og det står jo tomt i dag. Men hvordan var der dengang, der var liv? Har du været der? Der var vi rigtig meget. Og også med Randersrevyen. Det er virkelig synd, den ikke er der længere. Den var jo en kæmpe succes. Og med alle de kendte skuespillere på tv, Otto Brandenborg og... jeg kan ikke huske dem alle sammen, men altså... Randersrevyen var en mega succes. Hvornår var det, den kørte? Var det i 70'erne, 80'erne, eller i 90'erne, eller hvor? Nej, det må være i 80'erne. Ja, og hvad havde du? Havde du noget med den at gøre? Vi har filmet den indtil flere gange. Ja. For Gram Sørensen. Men da vi startede videofirma,
Erik han havde jo Sparekassen Kronjylland som kunder. Han havde samtlige virksomheder som kunder og holdt forretningsmøder for dem på et tidspunkt. Da hele præsentationen af Ford Danmark, hvor de introducerede den nye Ford Scorpio, der var vi op med videoskærm og storskærm og lave videoer og præsentation. Jeg fik en af de første Ford Scorpioer til låns af Ford Danmark, som jeg sjovt nok mødte senere til Formel 1 nede i, sammen med prins Joachim. Der kom han og inviterede dem jo og skulle besøge Jan Magnussen. Ja. Men op på Kongens Ege, der havde jeg kommet sådan, han havde åbnet sig, stod Ford Scorpio inde i restauranten og i selskabslokaler og i receptionen, og alle kom der, inklusive dansk politi. Senere der var jeg havde en spansk kæreste dengang, Miriam Frutos, og vi var på vej til København i sådan en Ford Scorpio, og så blev vi stoppet af stridserne på motorvejen nede på Fyn, og siger: "Hvad har jeg gjort?" De siger: "Nej, ikke noget." "Ah, må jeg ikke lige få en tur?" siger de her stresserne. "Nå." Bare til Nyborg. Hvad? Og så siger han: "Jamen, det er fordi, det er den der model, det er den, vi skal have. Det er den, vi skal have i fremtiden." "Hvordan fanden har du hugget den?" Jeg siger: "Nej, jeg har lånt den. Jeg har sådan siddet alle papirerne, alt var i orden." Og så hopper han ind, fordi den her var ABS-bremser. Det var der ikke nogen bil, der havde dengang, den havde Scorpion. Fik han lov til at køre den så, eller hvad? Ja, han fik kun lov til at køre den, og inden der mere for Spanien, nu sagde vi siden, at hun fatte ikke en klap af, hvad der foregik. Ja, sådan det. Og hvad med din spanske kæreste? Droppede hun der efter den tur, så eller hvad? Nej, det gik i sig selv. Altså, det var, fordi vi havde stille video på det her tidspunkt. Ja. Og da inde i Randers, det kom jeg til at tænke på, da du nævnte, at vi skulle lave det her. Dernede, hvor retten i Randers ligger i dag, der var posthus. Ja, det ved jeg. Ja. Og det kan over... de fleste også huske, kan vi ikke det? Jo det kan vi godt huske. Men over for posthusen, ned mod det, der i dag er borgen, hvor jeg har været et par gange sammen med en rigtig god fotograf af en Randers-dreng, Jan Probs Møller, den lå Falkerejse. De lå på hjørnet af den gade, der gik ned mod det der i dag i Borgen. Jeg ved ikke, hvad den gade hedder. Nej. Det gør du garanteret heller ikke. Nej, det gør ikke. Men det er der mange, der gør. Men Falkerejser, de ringede til os ud i stille video, fordi de havde set, at vi havde lavet reklamefilm for Randers Salater og Løg, som jo lå lige uden for Randers. Og så havde de jo set, at vi havde stillet storskærmen op nede i biografen, nede i, jeg mener, nede i Teaterbio, med, det har jeg nævnt, den skønne receptionist, som var der. Så de har set den reklamefilm, og så siger de til mig: "Kunne du tænke dig at komme tur til Spanien?" Jeg siger: "Ja, det kan vi alle sammen." "Jamen, vi vil da give dig penge for det." Jeg siger: "Nå, det vil jeg da gerne. Men du skal huske at tage kameraet med. Og så skal du filme hele turen. Og så skal du klippe sådan en film sammen, hvordan det her kom ned til vores hoteller. Nede ved, det er syd for Barcelona. Hvad hedder det dernede, Stig? Det ved du." Den spanske sydkyst, er vi omkring Malaga, Almeria, i det område, eller er vi længere højt op? Vi er højt op. Ja, okay. Lige syd for Barcelona. Ja. Og så lige Catalonia. Det ligger jo lidt uden for Østjylland, så den, vi nøjes bare med at sige, at det er syd for Barcelona. Ja, men der lavede vi jo så en reklamefilm, som han så også havde kørende med. Han købte jo en de her video. Okay, som så kunne stå og køre i vinduet, eller? Den stod og kørte i vinduet, så med VHS-bånd. Ja. Som kører de 30 minutter spole tilbage, og så spille igen. Og grunden til, at du skulle høre den historie, det var forklaringen på, hvor du mødte din spanske kæreste. Ja.
Godt, så fik vi hende på plads også. Fordi jeg mødte hende. Ja, men lad os komme tilbage til Randers og til historien her. Vi har talt lidt om Erik Gam med kongen Sege her, som han så sælger til Scandic, hvor der skete mange forskellige ting inden. Men der var også andre spændende mennesker i Randers, som vi jo den dag i dag stadigvæk husker. Vi har jo manden, der skabte Djurs Sommerland derude. Er det en, du har mødt? Ole B. Nielsen? Ja, Ole B. og Kalle selvfølgelig. Altså. Som vi skabte CBOB Booking sammen, ja. Men hvordan var Ole? Ole, han var fuldstændig anderledes end Kalle. På hvilken måde? Ole, han var forretningsmand, businessmand. Det var også Ole, der gerne ville have... Han tilbød Kalle at blive partner ude i Djurs Sommerland. Og det sagde Kalle nej til. Det tror jeg, at Kalle han fortrød senere. Ja. Det er mit indtryk. Hvorfor? Altså, han starter Djurs Sommerland. Hvordan opstår den? Det ved du noget om det? Det var Kalle har fortalt mig, at han fik bare den der tanke. Jeg tror, han har været på ferie et eller andet sted inde og set. Jeg ved ikke, om Forb, Sommerland eller andre var startet før ham. Men da han startede Djurs Sommerland, det blev jo bum, kæmpe succes. Lige med det samme. Og indtil da var han en del af CBOB Booking, som han ejede fællesskab sammen med Kalle Nielsen. Ja, mig bekendt, så var det to bookingselskaber. Kalle havde et op i Hadsund. Og så havde sit i Assentoft. Ja, han havde sit i Assentoft. Men så slog de sig sammen på brødre. De slog sammen, og så skabte CBOB Booking. Ja. Ja. Men han får en idé, om han vil skabe det her Djurs Sommerland. Kendte du ham på det tidspunkt? Altså, man kendte ham inden for kontoret, den jeg kendte bedst, det var Kalle og Kalle og Johan, Kalles sekretær eller kassedame. Det var hende, der havde vores største interesse. Det var ikke så meget Kalle. Vi skulle hen og hente tjekken, hvis vi havde lavet et eller andet for ham. Og hvis vi sådan går tilbage der, Ole han døde jo 1996 af kræft, men han får skabt det her Djurs Sommerland, som i starten jo ikke er særlig stort og særlig meget. Ja. Der kan man så sige, at hans enke og hans to sønner har så drevet det videre. Ja, det er en kæmpe succes, jo, altså. Det er jo gjort rigtig, rigtig godt. Ja. Og Kalle, som du er inde på her, altså de to, hvordan var deres makkerskab? Hvordan havde de fordelt tingene mellem sig? Ved du noget om det? Jeg tror simpelthen, altså Kalle han stod for alt det, som jeg ved ikke, man skal kalde det, men popmusik, jeg ved ikke engang, hvad du kalder det, men Kalle havde idéerne med halvbaler og jodlebiver og alle de ting. Jeg tror ikke rigtig, at Ole han blandede sig i det, som Kalle han lavede. Kalle han var også inde i publishing, og så var Kalle inde i kvæg Mogens Villersen Netto-musik og begyndte at lave kassettebånd og CD'er, og Kalle havde idéerne. Han fik dem ud. Kalle han kunne jo lave sådan noget som vikingerne. Skandinavia. Vikingerne, det var Sverige, og Skandinavia, det var Norge. Transeuropa Express. Udlandet, som Kalle han kiggede meget på. Altså Dr. Hook, The Jordanaires, Johnny Logan, Melodi Grand Prix. Men de sad begge to og bookede, og de sad begge to og fandt navn dengang. Ja, men jeg tror, at Ole, han havde hans... Han var sådan mere business-kunder. Okay, altså firmaer. Firmaer og sådan nogle ting. Han var sådan det mere seriøse. Hvor Kalle, han var mere det... Det folkelige, det skulle være ud til byfester og det slags. Ja, du ved, refleks, den blev jeg video med, altså. Og det var også nogle gode lokale navne, må vi så lige skynde os. Ja, altså. Og jeg skal lige inden du forsker, lige sige, hvis I hører lidt larm engang, så er det fordi kommunen har besluttet sig for at reparere huller lige ved siden af, hvor vi sidder og optager det her. Huller i vejen, vil jeg mærke. Ja. Så nu er I klar over det. Det er ikke jeres fjernsyn. Det er nok skaderne fra Ølst, som er nået herop, jo. Never know. Ja, det er det. Så det er også mange gode kendte navne. Men hvis vi kan sige noget mere om Kalle og Mole B, inden vi går videre til nogle af de andre spændende navne her. Hvilken indflydelse har de haft på Randers og Østjylland? De har haft en kæmpe indflydelse. Ole B.,
Jeg tror, noget han virkelig fortrød, og det var i tiden. Jeg tror virkelig, han fortrød, at han blev involveret i Ellerten. Ja, det var, fortæl mig, hvordan gik det til, altså Ole B. og Ellerten? Det er ikke noget, jeg sådan lige har hørt om før. Nu vender vi tilbage til min far. Han er lidt rodet ind i det også. Ja. Min far var økonomichef ude ved Secura. Og teknisk chef ude på ved Secura. Han hed Sten Volmer Jensen. Og Sten Volmer Jensen, han havde tyvstjålet ideen til Ellerten fra England, hvor den hed Sinclair. Men den havde pedaler i og el. Og Sten Volmer Jensen, han havde forelagt os for min far, med min fars økonomiske viden, der er kommet nu og besøgt os i Assentoft, jo, og hvordan gør man det? Jeg arbejdede op på Hope og var med til at bygge Wisborn med Tuerbase Granfeldt. Men da Sten Volmer Jensen, han fik umiddelbart meget større succes end Hope, fordi i 83, der blev det til No Hope, da Wisborn kørte ind i barrieren over i Forum. Jeg hoppede fandme 2 meter med kameraet det ene, da chaufføren han var fandt i søvn, og sagde klask. Det ligger også inde på internettet. På YouTube. De optagelser, eller ja. YouTube. Er det noget, du selv lagt op af dine optagelser? Min optagelse, de ligger der også, fordi noget, den kameramand, der var på DR, det var en fagforening, som vi har talt om. Jeg tror også, han hoppede. Og han optog dengang på 16 mm, tror jeg. Hvor jeg har lavet video. M3 U-matic, som du er ekspert i, har jeg ladet mig fortælle. Ekspert nok så meget sagt, men jeg har optaget på det i gamle dage. Ja, ja. Men tilbage til historien om Ellerten og Ole. Altså, hvad sker der? Så sker der det, at på en eller anden måde, så er Ole, han er dybt involveret også med pengerne i Randers. Sparkassen Kronjylland. Er det ledelsen, vi taler om her? Det er ledelsen, vi taler om her. Og noget, der var enormt populært dengang i Randers, eller i en kongerhed, det var jo anparter for at slippe for at betale skat. Skibsanparter, det har jeg hørt om. Du har den der Per... Per Henriksen, Mercantia. Den han var god til det i hvert fald, ja. Han var rigtig god til det. Ham lavede vi jo mega film for til alle lokale tv-stationer. Men der var en eller anden, der fik den idé at sælge anparter til garanter for Sparkassen Kronjylland. Så vidt jeg husker det. Og Ole... Han gik jo ind som, det tror jeg, han har fortrudt lige siden. Han gik ind som garant? Eller? Garant, eller som han sagde god for det og var med til at... Og anbefale det. Anbefale det, og jeg mener også, at han var en del af selskabet. Vi skal ikke hænge mig op på det. Der er meget mere forstand på det end jeg. Men han gik ind i det, og hvad skete der så med Ellerten? Altså, hvor lang tid holdt den, inden den crashede, så at sige? Ja, den crasher jo ikke, men altså selve forretningsideen, og det ved jeg ikke nu, men det var lidt ligesom det der pyramidespil. Meget bekendt, så var investeringsplanen og fradrag og alt muligt andet, jeg tror ikke, der var nogen, der havde vendt det med skattevæsenet. Det er mit indtryk. Fordi samtidig med det, der var der jo også i Randers verdensmanden over dem alle. Peter Halvorsen. Og ja, det var Essex Park. Essex Park. Og alt det. Men før det, efter han havde været i Dan Weibel, og jeg mener, han solgte livsforsikringen for... Men Peter Halvorsen, inden vi tager ham, så skal vi lige afslutte Ellerten. Ja. Fordi, altså Ellerten, hvad sker der med den? Altså, løber det bare ud i sandet? Ja, jeg tror og bare... Hvorfor fortrød Ole, altså, tror du? Hvad var det, han var ked af? At han havde anbefalet det, eller...? Jeg tror, at det gik ham så meget på, at det ikke blev en større succes, end det egentlig skulle have blevet. Blev der solgt mange af dem, eller blev ja, der solgt ganske få? Ja, du så dem overalt jo. Okay. De der røde fanter, altså, undskyld udtryk, det er lige sådan en forvokset dildo, ikke? Altså,
Du kunne få den i rød og hvid, ikke? Altså, det, og så den var elektrisk. Men det var sådan joken. Men eller den. Altså, prøv at forestille dig, at det var i dag, eller for bare 5 år siden, at Hope Whisper. Altså, hvis de dengang politikerne havde kunne se ud i fremtiden med klima, og med olie, og med oliepriser, og med Putin, og hvad fanden det ellers er sket i mellemtiden. Eller den, og KIV's, ved den, den hed vel bare QBET, eller KIVET, eller el. Der var masser af elbilprojekter. Okay, men ingen af dem overlevede sådan ingen på den ingen af dem overlevede, men... Lad os hoppe videre til noget andet her engang, ja. Fordi vi skal snakke Peter Halvorsen om lidt, men inden da kunne jeg godt tænke mig at snakke omkring CWB Booking, som jo stadig eksisterer den dag i dag og har eksisteret siden engang i 30'erne. Ja, de har en forrygende chef. Ja, det har de jo. Nej, lad mig fortælle. Ja, det er det. Det er så mig, men det snakker vi videre om. Men tilbage til dem, fordi der var en ting, du fortalte mig, inden vi gik i gang, som var en overraskelse for mig, fordi jeg kendte selvfølgelig også til Showtime, som det så smukt hed, ja. Et stort præsentationsshow, hvor CWB Booking præsenterede alle deres kunder. Og det jeg kendte til, det var i Brædstrup nede sydpå, som ikke har en stor interesse for os i Østjylland. Nej, det er det. Men så fortalte du mig faktisk, at det havde de altså også i Randers dengang, eller i hvert fald i starten. Hele Randers, en hel weekend, var lagt øde, og samtlige spillesteder nede i Storgaden, selv Kong Sese ved den Kings Corner, og så var der det store spillested, jeg mener, det hedder Jylland eller Kronjylland. Det skulle du ikke hænge mig op på. Jeg mener, det hedder Jylland, ikke? Jo, men ja. Det var et gammelt... jeg mener, det var en fagforening, som havde det, eller et af de forbund. Der havde Kalle, eller CBB Booking, hele weekenden, der var bands, der kom ind, lavede deres præsentationer. Jeg mødte Jens Worn. Ham mødte jeg der første gang nogensinde. Som jo var en svensk komiker. Svensk komiker for rygning. Der slog sig ned her i Randers og levede her i mange år, også efter han havde stoppet sin aktive karriere som komiker. Ja, altså han arbejdede også sammen med Dirk Passer. Jeg fandt ud af, at vi blev rigtig, rigtig gode venner. Og, hans sønner og hans datter kender jeg i dag, og også, som også var meget, meget kendt i Randers, hun kom godt nok fra Horsens, Gitte Jonsson, hun blev gift med ham. Og hun lavede... Og de optrådte sammen, jo. Og de optrådte sammen, ja. Og Jens Worn, han var jo dengang, han var også i Eldorado, han var jo en smålerbase, så du drømmer ikke om det. Og han passede lige til Kalles humor. Altså, dumpap-humor, som jeg kalder den. Faldbrøven-humor. Det var lige Kalle. Så han var med til at give Jens Worn en stor succes i Danmark? Han skabte. Altså, Jan, han blev så populær, at jeg tror, han glemte, at han kom fra Sverige. Han var jo elsket her i Kongen i Danmark, ja. På samtidige diskoteker. Og jeg kan lige fortælle, der ligger klip af Jens Worn, YAN og SWAN, inde på YouTube, som man kan gå og kigge på, hvis man bliver nysgerrig. Ja. Ja, så han var også blandt dem, der kom til præsentationsshowen hernede. Ja. Var det noget, der kørte i mange år, de her præsentationsshow? Jamen, jeg tror aldrig nogensinde, de stoppede. Og så lige pludselig. Jeg ved ikke, hvad der gik galt i byen, fordi der var jo Nørreris, der var Maxim. Der var det der Jylland, der var masser af spillesteder for natten, men altså Kalles populære, eller CBB Bookings klientel, eller deres bands og orkester, lige fra Ib Grønbæk, Skandinavia, alle de her bands, men altså, det blev så stort, at Kalle han blev nødt til at flytte et sted hen, hvor det hele det kunne håndteres. Men så blev det meget bekendt. Så var det over en hel weekend ned på Pejsegården.
Nej, det kørte en dag, typisk, og så overnattede folk der til dagen efter. Men jeg kunne godt tænke mig, for du nævnte Maxim, og der var der en kendt ejer på et tidspunkt, der jo godt kunne lide at synge lidt. Han lavede blandt andet den her Stik mig en øl, ellers går jeg zigzag i Randersfjord, tror jeg det var. Ja, Stik mig en dår. Ja, og så, han hedder jo Carl Peter. Ja. Løb du nogensinde ind i ham? Ham løb vi rigtig meget ind i, det gjorde vi alle sammen. Det gjorde Kaler også jo. Carl Peter, og så... Maxim var jo stedet og kom på, nu kan jeg nævne i flæng, og så hvad hed de der blondiner med bassisten, Montana Band, ja, det var altså en joke. Ja, jeg forstod den ikke, men hvorfor kaldte du blondiner med bassisten? Det er Pauli og... Som jo også senere han kom til at eje, det var Maren Knudsen. Maren Knudsen? Ja, nej, jeg tror, snupper han ikke også Maxim? Tror jeg. Dejlig dreng, dygtig guitarist, listen to the music, det er hans speciale. Ja. Men det var noget andet, som Kalle han også blev ekspert i. Og han blev rigtig ekspert i. Ja. Men nu snakker du udenom, vi har snakket Kalle, nu skal vi tilbage til Carl Peter her. Ja, Carl Peter. Har du nogle sjove minder omkring Carl Peter? Udover han selvfølgelig sang Stik mig en øl. Og... De er mange af de sjove minder om Carl Peter. Det er... Der er desværre død i dag. Jo. Ja, det er nok mest forbundet med enten Blå Thor eller Xmas, den hvide. Og hvorfor nævner du Blå Thor og Xmas i forbindelse med Carl Peter? Jamen, fordi der blev ikke drukket tæt. Ja, men han var jo altid i godt humør, og han var en god reklame for Thor bryggerierne. Sådan kan jeg sige det på en pæn måde. Og et utal af fede fester nede på Maxim. Og altså, Maren Knudsen var jo mega populært. Og det var også hans... Det var også hans, men det mener jeg ikke, det var åbent. Det var først, da Pauli kom til. Okay, men havde en stor indflydelse på nattelivet her, Anders, altså Carl Peter? Carl Peter og Martin. Martin pianisten? Pianisten. Martin Petersen, eller hvad han hedder? Jordens dejligste menneske. Han ejede vist nok bygningerne. Han ejede i hvert fald Café 38, hvor min gamle nabo, som jeg nu har fået videre af, Han døde af kræft meget, meget hurtigt, desværre. Michael Horsmark. Michael Horsmark var også en personlighed. Og jeg mener, hans kone hed Heidi. Med Café 38, de fortsatte jo lidt i samme stil med fik bandsen ind. Hvad hed de... Det var Allan trommeslager Sena. Ja. Spillede meget der. Jeg ved ikke, hvad de hed bagefter. Der var mange bands inden, og man kan sige, det havde stået indflydelse på bylivet. Og man kan sige, at bylivet var også anderledes dengang, for der havde vi jo stadig Randers Kaserne, hvor der var masser af soldater, der havde lyst til at gå i byen. Og glem ikke sygeplejerskolen. Og sygeplejerskolen også, så man kan sige, der var gang i byen. Ja. Ja. Dem kendte jeg nogle stykker. Men som kameramand, fik du overhovedet ben til jorden, når du gik i byen, Sten? Der var store, stærke soldater og en masse smukke sygeplejersker. Altså, hvor stillede din kameramand henad? Jamen altså... Stod du bare og filmede? Min oplevelse var, at kvinderne fra Anders, de var super intelligente og havde god smag, så jeg klarede mig. Okay, jamen det var så godt. Var det ikke meget pænt sagt? Det synes jeg var flot sagt, Sting. Ja, ja. Det skulle du sikkert nogle point på. Men det var en anden ting. Altså, hvordan var det at gå i byen i Randers dengang? Blev du slået meget på tæven, eller var det bare fest og glade dage? Det var fest og glade dage. Politiet var... Altså, der var udsmidere på samtlige steder. Og de var ufattelig sympatiske. Men jeg synes også, at vi vidste jo de steder, hvor vi ikke skulle gå hen. Og hvor var det for eksempel? Jamen, det vil jeg ikke sidde og nævne her, men der var nogle helt klare steder, hvor at... Men nede på Storgade, er det det, vi snakker om? Nej, Storgade, den var... Der synes jeg, alt var fint. Ja, okay. Så der var andre steder i byen? Ja, og det var langt senere. Der kom jeg tror, jeg har været denne 2 eller 3 gange. Fordi det talte vi om før. Hvor
at John Quist, Puk, han lavede jo Power Station. Det var den biograf, var, som jeg omtalte. Ja, han havde også noget på Rikscafé, kan jeg huske. Rikscafé, han havde også en hel del med bylivet at gøre, udover han så selvfølgelig også var manden, der skabte Puk-studiet. Ja, selvfølgelig, han skabte Puk-studiet, men efterfølgende så skabte han jo Power Station og Riks. Men allerede på det tidspunkt her, der var jeg jo faktisk, der var jeg nok flyttet til Aalborg, og så efterfølgende var jeg flyttet til England. Ja. Og så der var du ikke en del af byen på det tidspunkt? Nej, det forsvandt. Jeg flyttede til Aalborg af uforklarlige årsager. Det var, ja, det er lidt uforståeligt for os andre randosianere, at en mand som dig kan forlade byen efter at have boet der, så kan man ikke rigtig flytte uden by. Altså, jeg blev ikke bedt om at forlade byen. Nå, jeg tror selv det ikke. Ja, det var en eneste fornuftig grund, jeg kunne komme på til, at man skulle forlade Randers. Det er altså ingen grund til, når man først kommer til Randers, så bliver man her jo. Nej, men det var på det tidspunkt, og det er en hel masse med Randers at gøre, da Kalle, han ville ikke have mig med til Hawaii. Og der skulle laves jordlån på Hawaii. Var det derfor, du rejste til Aalborg? Nej. Kalle, han havde jo startet et videofirma, som hed Powerplay. Og det havde han startet sammen med en af mine tidligere medarbejdere, som hed Michael. Fordi Stenevil, som vi havde, det var, jeg var råd til Nordisk Film, det har vi talt om. Men jeg er ikke her i udsendelsen, i hvert fald, så ser den udsendelse med Nordisk Film, der snakker jeg nu om. For det er jo ikke snakket om, sådan om din karriere, vi er inde på. Det er den anden udsendelse, man kan finde ind på YouTube, TV Kronjylland. Ja, det kan man sige. Jeg synes, det er nysgerrig. Ja, men det hedder nudging. Nudging, ja, det er det. Og det kan man altså være meget mere om. Det kan man bare gå ind og finde på YouTube, fordi nu skal vi altså tilbage til Randers sten her. Ja. Men nej, der skete det, at Kalle havde en aftale med Netto Musik. Og så havde Kalle en aftale med, jeg tror det var DR. Det måtte have været igennem Jørgen Mylius. Og Jørgen Mikkelsen sagde, jo, vi kan lave det, men Mogens Villadsen, som ejede Netto Musik, og som Kalle lavede rigtig meget sammen med pladeproduktion og udgivelse af, nu er det så CD'er, ikke? Han sagde, han ville have mig over, fordi at jeg havde et godt forhold til Mogens Villadsen, og så fløj jeg til Hawaii sammen med Jotlebiver og Little Big Band, Morten og Flemming, Kalles unger. Så han ville gerne have dig med til at veje alligevel? Nej, Kalle, nej. Nå. Selv på flyveren. Nå. Der kunne han ikke forstå, at jeg skulle med. Men var det Mogens Villadsen, der ville have dig med til at veje? Han ville have med, fordi det var ham, der betalte. Okay. Ja. Den historie må vi høre en dag, hvor vi har, den kan man faktisk høre i programmet, tror jeg faktisk, som vi har lavet på et andet tidspunkt. Ja. Lad os vende tilbage til Randers, fordi vi har lovet serien, at vi lige skal snakke lidt omkring en anden kendt mand her i Randers, som jo ikke bor her længere, han er flyttet til Schweiz nu, men dengang han England. Bor i England nu, der kan han man bor bare i England. Men dengang, der var han i hvert fald en meget kendt mand, fordi han havde jo startet et ejendomsfirma op, men hvor var der han kom fra, ham her, Peter Halvorsen? Kendte du ham, før han blev en stor magnet, eller har du nogen idé om, hvad han lavede før? Det var noget med, at han arbejdede i en butik eller noget nede i byen. Vores ude i Assentoft nabo på Klostervej, det var Peter Weibel, og han havde jo mega fed BO-forretning i Randers, inde ved siden af Rådhuset. Det kan man se billeder inde på YouTube. Det var der, hvor du kunne gå ind ved Peter Weibel, og så med plader kunne du lægge på, så sagde du med telefonen for lige at skulle høre et par nummer. Om du ville køre med hjem, eller om du bare det blev preview. Altså, ja. Hvis du sad der, og du har taget chips med en cola, så bliver du nok kølt ud. Ikke? Altså. Ja. Men Peter Weibel, der var Peter Halvorsen ansat som ekspedient. Okay. Og hvordan ender han så ud i den her ejendomsbranchen? Ved du om det? Han ender ud og køber ejendommer, og så bliver det jo altså lige pludselig stort. Jeg ved ikke, hvor mange år det tog for at gøre det så stort, så han lige pludselig på et tidspunkt jo kunne gå hen og blive storsponsor for Randers Stadion, og han var jo også for et formidthold, så vil jeg huske, ikke?
Nej, det var ikke Formel 1-hold. Hvad var det så, han var? Han prøvede, og jeg, på et tidspunkt, det var mens jeg var med Formel 1, der bliver jeg så kaldt ind til Mr. I. Og det er jo Bernie Eccleston, som jo også nu, det har jeg også fortalt dig i den sidste udsendelse. Han er en svindler. Og det er han, og det er han selv indrømt nu. Der bliver jeg kaldt ind, ja, og taler med ham, det har jeg gjort mange gange, men han siger, du er dansker. Den ene kender, siger, ham det er ham, kender jeg. Peter Halvorsen. Altså, det han gjorde, det var jo, det er bare gæt, ja, nu, men det var at gå ind i en bank, eller ja, han kommer med et pænt overskud, og den første gang, jeg opdagede, han var lidt af en svindler, det var, han kørte rundt i en Porsche 944. Det behøver man ikke være svindler for. Ja, jo, fordi motoren i den, det var en Audi. Nå. Så allerede der. Hvorfor kører man rundt i en Porsche og har en Audi-motor? Ja, det... Det må også være dyrt at skifte om. Kan man overhovedet det? Ja, det kan man. Det er noget med afgifter og sådan noget. Og danske afgifter og sådan nogle ting. Og moms og whatever. Men han flyttede til Horsens. Peter Halvorsen. Og allerede dengang, han var altid involveret i noget, hvor nogen skulle leve en risiko, bortset fra ham. Ja. Og kan du huske, hvad var det, der gik galt for Peter Halvorsen? Vi fik finanskrisen, var det ikke det, der væltede for ham, ligesom det gjorde for så mange andre? For indtil da havde han jo været en stor mand, og alle så, mange så i hvert fald op til ham. Nej, det der gik for galt... Det, han, gjorde, det... han var sponsor i Randers på fodboldstadion. Ja, men det der Essex, Team Essex, som han kaldte det... Med racerbiler og sådan nogle ting. Det var ikke i nærheden af Formel 1. Altså, den der gjorde det godt, og var tættest på Formel 1, det var Carsten Ring. Han var en af mine rigtig gode venner. Ham så jeg rigtig meget. Carsten Ring, den blå avis. Ja, den blå avis. Ja. Carsten Ring og jeg, vi prøvede jo at købe af Formel 1 Management. Og det er sjovt, jeg har lige set dem nu på tv, på streaming, highlight-dividerende fra 97, 98, 99. De ligger der hele bundet. Dem prøvede Carsten Ræ og mig at købe rettighederne til. Helt tilbage til dengang. Der havde vi diskussioner med Bernie om det. Hvor Carsten så vil sælge dem igennem den blå avis som indlægs CD'er eller DVD'er dengang, men det fik I ikke lov til. Jo. Bernie han siger, hvor mange regner I med, I kan sælge i Danmark, Norge, Sverige og Finland? Og så Carsten Ræ, han var nok lidt optimistisk, kendte ikke rigtig Bernie. Så siger han, hvad tror du, Sten? Så siger han, du ved det bedre end jeg. Og så er han bare... Jeg tror, han havde sagt, at de sælge 25.000 i Sverige, og 15.000 i Danmark, eller Finland var et kæmpe marked, på grund af de der finder, jeg ved ikke hvorfor, de har flere verdensmester end alle mulige andre i Formel 1, jo. Og så havde Carsten Ræ sendt en fax, eller en e-mail, der var ikke e-mail dengang, så havde han sendt en fax. Ja. Til Bernie, jeg regner med, at jeg kan sælge det her antal. Så havde Bernie, han havde bare taget det ansendt, jamen det er sgu fint. Og så havde han skrevet tilbage til Carsten Ræ, det er en true story, og Carsten Ræs reklamebyrå, det var nede i Aarhus. Dengang, og de ringte også til mig, at jeg var i England, jeg boede jo i England. Så siger, nå, vi har lige fået et tilbud fra Bernie, at vi kan få det hele, som vi vil. Vi skal bare lige sende et check på det der beløb der. Så havde han ganget alt det, man kunne sælge på et år, der har sagt, dem kan I få leveret om nu. I skal bare sende mig de her penge først. Og så vil han så sende, altså lad os sige det for års review, 97 eller 98, så vil han bare sende, det ved jeg ikke, 80.000 CD'er. Men for dem, der skulle Carsten Ræ så lige lægge 80.000 gange til, lad os sige, 120 kroner stykket. Ja, okay. Der var ikke noget fortjeneste af dem i hvert fald.
hvis man siger 120 kroner stykke for dem. Jeg kender det ikke til. Nej. Men og Carsten Ræ har jo også Ræpark herude på på Djursland, kan man sige, så der har vi også lokale vinkel igen. Halvorsen, hvad var det, der skete for ham? Det kom du lidt væk fra. Altså, det hele det crashede for ham, der, da Halvorsen, tingene bliver gjort op, det er finanskrisen, og så viser sig, at han har ikke længere de værdier, som man gik ud fra. Jamen, han havde ikke nogen kunder i butikken jo. Alle de lejligheder, som han til udlejning, det ved du en del om, du har selv lejligheden, de stod jo tomme. Så der kom jo ikke penge ind. Og så sådan, som jeg har fået det forklaret, jamen så gik han jo med nogle regnskaber, og så opsøgte han jo nye pengeinstitutter og ny risikovillig kapital. Og så vælter pyramiden. Korthuset, så at sige. Eller korthuset. Det gik det galt for ham, og så var det, han flyttet til Schweiz. Og nu bor han altså i England, siger du? Han bor i England. Han bor i, hvad hedder det, ikke Windsor. Et i Ascot. Okay. Jamen, det er det. Og vi skal lige tilbage til Randers. Hvis du sådan lige kigger tilbage, Sten, vi har været lidt rundt omkring og snakket omkring nogle af de personligheder. Hvis du sådan lige skulle pege på en af de personligheder, som du synes har været en af de mest spændende og mest interessante, som du har løbet ind i gennem dine år, hvor du har både, du bor stadig i Randers, men har haft med Randers at gøre. Er der en, der skiller sig ud i mængden, som du siger, det er en personlighed, som har betydet meget for byen, men også som var fantastisk at kende eller løbe ind i? Jamen, det er to. Altså, det er Erik Gram Sørensen, helt klart. Hvad skete der med ham? Vi har snakket om ham før tidligere i programmet her. Ved du, hvad der skete med ham? Altså, han fik valget af, jeg mener, Scandic. De kom og sagde til ham, vil du sælge Kong Sige til os? Det var en forrygende forretning, han havde der. Og jeg tror, til at begynde med det, sagde han, nej, det vil han ikke. Men de endte jo med at købe det. Og så tror jeg, han fik at vide, at med en, der nok var en konkurrenceklausul eller et eller andet. Så købte han, jeg mener, det var tre hoteller nede i Fredericia. Og så havde han planen, der boede jeg i England på det tidspunkt, at han ville, det var blevet lovligt at drive casino i Danmark. Jeg kan ikke huske, hvor det var. Men han talte jo ikke engelsk. Kom så, det var sjovt, han var mere til fransk. Ikke? Og han, der var han over at besøge mig, eller ikke mig, vi besøgte nogle mennesker ude i Heathrow på et meget dyrt hotel, hvor vi bare sad, og hvor Erik, han skulle have alt at vide. Han havde et firma, som hed IHMC, International Hotel Management Group, ude i Ebeltoft. Der havde tit været ude på frokost, og hans kone Ulla, hun lavede smørbrød, og det var jo rigtig dejligt. Ja. Så på grund af smørbrødet, så var han en, vi skulle nævne, eller hvad er årsagen til, at du lige fremhæver ham? Det var fordi senere, han investerede også i privathospitalet op i Skørping. Ja. Privathospitalet i Skørping. Ja. Men hvor der var en eller anden overlæge, som løb med pengene. Nå, ja, det er selvfølgelig træls. Og så havde han også planer om på et tidspunkt, hvor det ikke gik så godt, hvor at lave PUK-studierne om til det samme som Himmerland Golfklub er i dag. At lave det om til en golfklub for mennesker med mange penge på lommen. Men det blev jo heller ikke til noget. Men hvad, altså, han var en driftig erhvervsmand, så derfor bør han nævnes som en af de Randersborgere, der skiller sig ud i din optik. Lever han stadigvæk i dag, eller Nej, er han død? Han er død. Han er død, jeg ved ikke, hvornår det var. Men det er en del år siden, tror jeg. Altså en anden ensom, som jeg skal nævne, hvis vi har tid til det. Lad os gøre det. Ja, fordi han er nok den største af dem alle sammen, og den mest fremsynede af dem alle sammen, og det var jo Åge Havdal.
Havdal. Det var ham med supermarkedet. Ja. Han havde nede på Østervold, der er en Havdal supermarked. Og så har han et mere, jeg ved ikke, hvor det lå henne. Men han ansatte min far som økonomichef. Og så byggede de Havdals lavprisvarehus. Derude, hvor storcenteret ligger i dag. Hvor i dag har Bilka. Og Bilka. Ja. Og mere eller mindre tømt hele Randers bymætte for forretninger. Ja, fordi dengang var der mange, der troede, at Binde Gale over, han byggede uden for byen, ikke? Ja, men sådan som min far, han fortalte mig det. Min far, han er også død. Det var, at Havdal med min far, og så havde de en varehuschef, jeg kan ikke huske, hvad han hed. Og så Lav og Partners advokatfirma, som er stadigvæk er i Randers. Og de forsøgte jo dengang forgæves at få kommunen med på at sende bybusser ud til Havdalen. Men altså lavprisvarehuset, som det var dengang. Og det tror jeg, at Handelsstandsforeningen i Randers, de modsatte sig over for kommunen, og den daværende borgmester eller bystyre. Og det gjorde jo, at der kom ikke kunder i butikken, og de er ikke de parkeringsforhold, som der skulle til dengang. Altså hvis du tager til uanset hvor du tager ind i udlandet, så alle de her indkøbscenter, de ligger uden for byen, og så er det jo pay and ride, selv busserne i udlandet, i Belgien, i England, det er jo gratis at køre det ud, fordi det er jo sponsoreret af Storcentret. Ja. Ja. Men hvad skete der så med ham og hans forretning? Jamen, overlevede den, eller solgte han så der til Coop? Nej. Min far kom hjem. Vi boede i Maja. Kom hjem og sagde, træk lige et telefonstik ud af det ene. Så min far han var nede og indgik konkursbegæring på vegne af Havdal. Uden Havdal vidste mig bekendt. Jeg tror, det var advokaterne og pengeinstitutterne, som sagde, at over and out. Og så købte FDB. Det hed dengang, inden det blev til Coop. Ja, der er garanteret en masse, der kan huske det. FDB, de købte konkursboen efter Havdal. Og så er det, som det er nu. Ja, eller det blev det i hvert fald til hen og vejen. Og så begyndte bybussen lige pludselig at køre derude, måske. Ja. Så han var forudseende på en måde, men han mistede så også alt på grund af sin forudseenhed. Det var alt på et bræt. Ja. Altså hvad skete der med ham efterfølgende? Ved du om det? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der skete med Havdalen, men det er sjovt, når man sådan har været rundt i byen og nævnt ham. Han har været en givtig herre, og jeg tror, at han personligt synes, han var meget populær blandt kvinder i Randers i hans alder, dengang. Men det er mange år siden jo. Ja, han er også død bort for mange år siden. Ja, han er død bort for mange år siden. Altså en vi ikke har talt om, som jeg også synes var noget af, eller der var to. Der var Vestfald, som havde Nørris. Vestfald. Han havde Nørris, som blev overtaget af en, der hed Krog. Bagefter var Krog, man ombyggede, eller moderniserede hele Nørris. Vi holdt en forrygende fest den ene gang, hvor alle Kalles bands, de var nede, og de spillede gratis, og prisen vi betalte, det var, at Kalle og Korklubben og koner og Bodil, hun var højgravid. Der stod bare Shivas på bordet til dem, og så var det fest. Laban kom og optrådte Snapshot, Hot Ice, Kirsten og Søren, The Flyers, Jens Brun, Inge-Lise Gård var der.
Nej, under kart. Der har været gang i den. Der var suppesteg og is, eller hvad var det, man kaldte det. Så der var fest i hvert fald. Ja, det var tider, så ja. Storgade var jo, altså dengang, Randers var, der var bare så meget gang i Randers, det var helt vildt. Ja. Altså, men nu er vi jo blevet ældre, så gør det ikke så meget, der er knap så meget gang i Randers længere. Nej, det er jo det. Generation. De yngre kan måske godt savne noget mere fest og farve, det skal jeg ikke kunne svare på. Men Sten, vi begynder nærmest det, der hedder vejs ende. Ja. Jeg har en ting, jeg gerne lige vil spørge dig om, inden vi slutter helt. Fordi du har jo selvfølgelig tilbragt rigtig mange år i Randers, og bor her også stadigvæk i dag, men har også været ude og set den store verden. Når du tænker dig på Randers, da du i tidernes morgen var i England eller andre steder, og så vendte hjem, er der noget, der er ikonisk for Randers, som du synes, der gjorde Randers specielt? Altså bygninger eller steder? Altså, det er jo tragisk at kigge på Kongens Eg, som det ser ud i dag. Fordi det står tomt. Fordi det står tomt. Jeg ved ikke engang, hvad der sker i sagen. Der var noget med, der var en lagt sag om, det ikke var lavet ordentligt, eller hvad det var. Men altså Randers, dengang, når jeg tænker på, altså det var Skandia, Dronningborg, Sekura, Dukadan, S.C. Sørensen, havnen, altså bylivet, altså bycentrum, Randers. Så der var mange ting, der spillede sammen. Der var så mange ting, der spillede sammen, og Randers Rebslageri, og så var ham mødte jeg også. Jeg også arbejdede dernede meget kortvarig, men Jens Ocking, skuespilleren. Det er den første direktør på værket, den og købte for piano ind til X-antal millioner, som man stadigvæk den dag i dag har stor glæde af på værket i hvert fald. Ja, men altså, når man ser det, så Randers Egns Teater, det må jo så være sønnen af Vestfald, som havde Nørreris. Han hedder i hvert fald Vestfald. Så, så det må være sønnen. Ja. Og Ejstatet hedder det i Randers Teater, har det så godt lige ændret navn til. Ja. Så det er de ting samme sig. Jeg skal lige spørge S.C. Sørensen, hvad var det? Fordi navnet kan vi jo se, når vi kører rundt ned i byen. Men hvad var det for en firma? S.C. Sørensen var leverandør til VVS og til alt fra... Altså VVS-artikler, det er jo snakket. Hvad er det? Hvad er de i dag? Byggemarkeder og, okay. og VVS-forretninger. Og det er den bygning, vi kommer over broen. Det er S.I. Sørensens bygning jo, hvor lovadvokatfirmaet ligger fitness ja, i dag. Ja, det var jo... S.I. Sørensen var en kæmpe forretning i Danmark, i Randers. Og jeg mener hovedkontoret, det lå her i Randers. Ja. Og Randers havde jo også Gerni. Højtryksrenser. Det er det, man ser, når man kommer på motorvejen. I dag, ja. Ja. Og der var så meget gang i Randers dengang. Ja, det var også. Altså, kasernen var jo også, jeg ved ikke om det på grund af det, der sker med Ukraine og resten af verden, og alle de penge, der går til forsvaret nu. Men det er godt betalt sig at tømme kasernen for kommunale arbejder og ydelsescenter, og så få nogen ind, som bestiller noget. Ikke altså? Ja. Sten, tak fordi du kom ind og delte dine erindringer og tanker om spændende mennesker, du har mødt i Randers, og steder, som du har haft med at gøre. Jamen, det skal jeg altså også tak for at invitere mig. Altså, det, men altså, du skal også tænke på, at noget, som jeg så et opslag for dig, at noget, som Kalle og åbenbart Lise Per har startet i CBOB Booking for mange år siden, er det stadigvæk kørt på fuld drøm. 28 år. Dansk slagerbræd. Jeg kunne godt lure, hvad det var, du tænkte på det. Ja, det er rigtigt. Der havde de været på tur, Bodil og Kalle og Lise Per til Tyskland og set en tysk parade og blev enige om, at det er nok en god idé at flytte til Danmark. Det kører på 28 år lige disse timer, hvor vi snakker, så det er jo en ganske god idé, de kom på dengang. Det er dejligt, at du passer min gamle kammerats forretning, og den stadigvæk har et heartbeat. Ikke? Det var det. Og det kører vi siden af, at vi to sidder og laver tv. Men tak, fordi du kiggede forbi, Sten. Vi ses.
Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Won't you come on in?